Hej med jer, og velkommen til denne her video. Min allerførste video her inde på YouTube, som i dag bliver en lille vlog, havde jeg tænkt. Fordi at jeg skal på tur. Senere i dag, der smutter jeg til København, hvor jeg skal hen og lave noget arbejde. Og så tænkte jeg, ved du hvad, det kunne være mega fedt, at jeg kunne dele lidt mere ud, end jeg jo normalt gør ind på min Instagram-profil, hvor jeg sådan dagligt deler ud. Så kunne det være fedt, at når jeg skal på de her ture, at jeg så har mulighed for sådan rigtig at tage jer med. Så derfor så tænkte jeg, at jeg startede simpelthen en YouTube-kanal. Og så håber jeg bare, at I vil synes om den og tage pænt imod den, fordi det er ikke noget, jeg har gjort mig i før, sjovt nok. Så alt det her med vlogging og sådan noget, det er faktisk også fuldstændig nyt for mig. Men første punkt på min dagsorden i dag, nu har jeg lige sagt farvel til Lasse og Elina. Jeg elsker dig! Jeg elsker dig! God dag! God dag, min egen! Hej hej! Farvel, skattepige! Og så skal jeg faktisk ind og have lavet vipper ind i byen. Fordi at det arbejde, jeg skal lave i København, det indebærer et fotoshoot. Men det skal jeg nok fortælle meget mere om senere. Første stop, det er i hvert fald, at jeg lige skal have frisket vipperne en lille smule op, så der vil jeg køre ind nu. Du holder så lige præcis, så jeg ikke kan komme ud. Okay. Okay, også med den der trailer der. Okay, hey. Og prøver vi igen. Så er jeg hjemme igen. Jeg har været inde og få lavet vipper, og nu er klokken sådan cirka lidt i 11. Det der er med mig, det er altid, når jeg starter med at være i god tid, så lige pludselig så ender det med, at jeg har mega, mega travlt. Og jeg skal være i Aalborg klokken 4, og jeg er ikke begyndt at pakke eller noget endnu, og jeg skal også lige sådan lige have gjort mig selv en lille smule klar, og jeg har også lidt arbejde, jeg skal have lavet inden blandt andet tage et billede til en konkurrence, der skal op på min Instagram-profil og sådan nogle lidt andre forskellige små ting. Men nu tænker jeg, at jeg tager hul på det, og det første, det er at få pakket, så nu har jeg lige fundet kufferten frem. Nå, det begynder da langsomt at gå fremad. Nu har jeg lige lavet mig en lille skål med melon her, som jeg lige kan snakke lidt imens. Og så har jeg lige fundet nogle sko her. Jeg tænker, det er de her sko, jeg vælger at tage med. Jeg mangler lige to par støvler, som står ude i gangen. Så har jeg fundet lidt forskellige blazer, som jeg kan tage med. Det har virkelig været en udfordring, hvorfor noget jeg lige sådan kunne tage med, fordi at jeg jo er gravid, så mit tøj sidder altså ikke på mig, som det lige plejer at gøre. Så jeg tænker, nogle habitjakker, det må være vejen frem, og så har jeg fundet sådan lidt forskellige skjorter. Det jeg skal i København her i morgen, er det faktisk, jeg tager derhen i dag, og så er det i morgen, at jeg skal lave den her kampagne. Det er den største kampagne, jeg overhovedet nogensinde har lavet. Det er blandt andet et fotoshoot, der skal laves, hvor at, der skal laves nogle billeder til nogle forskellige ting, og der skal laves et interview til et blad, og der skal laves en masse videomateriale og sådan nogle ting. Det er sådan, jeg ved ikke engang, hvor meget jeg må sige, for fanden da. Nå, nu er klokken 13:35, og jeg skal køre her om halvanden time cirka. Jeg mangler lige at få pakket det sidste, som er der hedder sådan noget cremer og sådan noget. Vi skal faktisk ikke rigtig have makeup og sådan noget med, fordi at det står, er der nogen, der står for til det her fotoshoot, og vi skal hjem allerede i morgen aften, så derfor så skal jeg faktisk ikke rigtig have noget med, udover nogle cremer og noget hudpleje og noget, så jeg sørger for, at min hud, den har det godt. Jeg er også en, der godt kan finde på at rense hud med et par baby wipes, og så bare lige køre det rundt, og det dur ikke inden i morgen. Så det skal jeg lige have pakket, og så tænker jeg, at jeg lige vil gøre mig klar til, at jeg skal til at afsted. Normalt så er det jo primært min Instagram-profil, jeg bruger, som er der, jeg tænker, at dem af jer, der måtte se den her video, nok også kommer fra.
Det er det, jeg lever af til dagligt. Det er at dele ud af, hvad vi laver i vores lille familie. Jeg deler lidt inspiration og bare sådan generelt lidt om vores hverdag. Men skulle man nu alligevel lade sidde og tænke, hvem er du? Og have fundet den her video på en anden måde, så er mit navn Julie Elgaard. Som sagt, så lever jeg af at være content creator, kalder jeg det. Jeg synes, influencer, det lyder sådan lidt... Ja, jeg føler, det er blevet sådan lidt et negativt ladet ord. Og til dagligt, eller til hverdag, eller altid, hvad kalder man det, der bor jeg sammen med min kæreste Lasse. Vi har været kærester i snart 8 år. Og sammen har vi vores datter Elina, som er 3 år. Hun fylder 4 her til marts. Og så er jeg gravid med lillebror, som vi kalder ham indtil videre. Vi har ikke fundet noget navn til ham endnu. Så det var lige sådan lidt om os, meget overordnet set. Og hvis ikke at man allerede følger med i dag, så er man velkommen til at følge med ind på min Instagram-profil, hvor jeg sådan deler ud af vores dagligdag. Og derinde kan man også hurtigt få et lille indblik af, hvem jeg er og hvem vi er. Så er jeg faktisk blevet helt og aldeles klar til afgang. Nu skal jeg blot i jakke og sko og have min kuffert og så videre båret ud i bilen. Og ja, så er jeg faktisk den, der er smuttet afsted mod Aalborg først og fremmest, hvor jeg skal mødes med Ditte, som jeg også sagde tidligere, som også skal med til København. Vi følges nemlig derovre. Så vi mødes hjemme hos hende, følges til lufthavnen, flyver afsted til København, og så skal vi have fundet vores hotelværelse og så videre derovre. Skal du snakke? Ja, det tænker jeg lige en lille sludder. Okay. Så er vi simpelthen kommet i lufthavnen, og vi har været op og lige at finde lidt lækker mad her. Delikat mad, der var croissant eller rundstykke eller boller med den. Og ja, nu står den ellers bare på ventetid. Det er sådan, at vores fly er en halv times tid forsinket, og vi var i forvejen i god tid, så nu er vi i rigtig god tid. Så vi får lige lidt at spise, og så tror jeg, vi skal en tur i snackafdelingen. Det fortjener vi. Ja, det fortjener vi. Så er vi kommet frem til vores hotelværelse efter en lille smule forsinkelse, og nu er vi klar til at skal ned og have et glas et eller andet boblende, føler jeg. Og prøv lige at se et værelse. Her er simpelthen så lækkert. Det er simpelthen dit og mor, der har sørget for det. En dag, du ved. Det var, jeg havde søst hvide hotelhåndklæde, når man fjerner mig op. Det var sådan, hej brun. Ja, uanset hvor godt. Jeg troede så, jeg havde renset det godt. Det havde jeg så bare ikke. Ikke kæmpe, eller hvad? Jeg er god på min hund. Hvad gør du? Jeg er nok mere på Team Jose. Altså, det er sådan lidt forskelligt, der efter hvad jeg lige har. Ej, du må gerne bruge den lige her. Jamen, jeg bruger den her lige pt. Nå, du har den. Ja, ja. God dejlig morgen her fra hotelværelset. Vi har fået os en nogenlunde nattesøvn. Jeg sover aldrig mega godt, når jeg sover ude, men det har været okay. Og nu har vi lige fået os en lille skyller her til morgen. Vi vil lige optage en lille reel, og så er det ned at have en hurtig morgenmad, inden turen går videre til, ja, hvor er det vi egentlig først skal hen? Den første lokation, ja. Ja, den første lokation. Hovedkontoret, ja. Så det er planen for nu. Nu vil vi lige lave lidt sjov og ballade, og så, ja, så er det sted. Så er vi simpelthen kommet frem til første location, og vi skal til at smukkesere os lidt, fordi hun starter ud, og der er simpelthen også lavet lækker, lækker morgenmad her. Prøv lige en gang at se. Så filmer den nu? Ja. Så filmer jeg bare lidt på dig. Hvad skal jeg sige? Nej, bare film lidt, og så, okay. Ja, det, du lige tænker. Og så klipper I bare lidt. Ja. Så den filmer nu. Ja, det er så fint. Hey, hey. Ej, du bliver smoking hot. Nej, tak. Sommer, spring. Hallo, hey. Er det fedt? Ej, hvor er du god. Er du så lækker?
så er det frokosttid. Så er vi havnet i lufthavnen igen efter en mega optursdag. Vi har bestilt lidt lækkert at drikke, lidt lækkert at spise, og så skal vi ellers bare... Vi har aftalt i skolen med massagestolene. Først så skal vi lige ud selv. Ja, først så skal vi ud selv. Så har vi simpelthen stået på shopping her i lufthavnen. Jeg har købt et lille ting med hjem til Lina og nogle fine hårklemmer. Hej med jer, så er jeg hjemme igen efter en mega hyggelig tur til København. Det har virkelig været den fedeste oplevelse og en af de sådan, ja, største oplevelser, jeg har haft sådan med det, jeg arbejder med. Og sådan, og jeg er mega sådan ydmyg og taknemmelig over den her mulighed, og jeg kan mærke, at jeg sådan skal lige bebrejde det hele, fordi at, ja... Det har virkelig været en kæmpe oplevelse. Det næste, der så skal ske i forhold til alt det her, vi har lavet i København, det er, at de her billeder og videoer og sådan noget, der er blevet lavet for det her fotoshoot, det skal selvfølgelig kigges igennem og laves færdigt og sådan noget. Der skal udvælges de billeder, der skal bruges til nogle butikker og til nogle forskellige kanaler og noget, som firmaet har adgang til. Nu vil jeg lige have det sidste her pakket ud, og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med på denne her video. Min allerførste video her inde på YouTube. Jeg håber, I har synes om det. Og så er I jo velkommen til at smutte ind på min Instagram-profil også og følge med, hvis ikke I allerede gør det i forvejen. Og så tror jeg nok, man slutter sådan en YouTube af med at sige, husk at like og subscribe, uden at være helt sikker.